Jeg har lyst til at lave en video omkring Chiron. Og det er fordi, at Chiron, han er virkelig aktuel lige nu. Både, jeg kan se det i horoskopet, men også hele fortællingen om Chiron, og hvad Chiron står for, spiller sig virkelig meget ud lige nu i verden. Både kollektivt, men også individuelt. Så den her video, den vil være en fortælling omkring, hvem er egentlig Chiron? Hvad betyder Chiron? Hvad er symbolikken med Chiron? Og hvad er det, der sker lige nu på et individuelt plan og et kollektivt plan? Og hvordan kan vi se lige præcis i den tid, vi lever i lige nu, og særligt her i dag, og faktisk i april måned, er præget utrolig meget af Chiron og den arketype. Hvis du indeni måske har mærket i de her dage, at det er ligesom om, at du har hvad kan man sige, at din krop føles lidt aktiveret. Du kan mærke, at dit nervesystem måske sidrer, og du kan mærke, at nogle smertepunkter i din krop, som bliver aktiveret. Og det virkelig går sådan dybt ind i den her tid, altså hvor du bliver konfronteret med et dybt smertesår, som du måske kender utrolig godt til i dit liv, men som måske ligger sådan så dybt begravet, at det sådan er svært at komme i kontakt med det. For sådan er det for de fleste af os, at det dybeste sår, eller de dybeste sår, der har vi gerne en masse forsvar omkring det, altså en masse forsvarsmekanismer, og derfor kan det være virkelig, virkelig svært at komme i kontakt med det. Og det er faktisk det, jeg netop mærker lige nu. Det er, at det, der sker lige nu, hvor Chiron er så aktiveret på himlen, og lige præcis i dag, som jeg laver den her video, det er den 26. marts 2026, der har Chiron mødt Venus og Eris på himlen. Så det er noget, som nogen måske kan mærke mere end andre. Det er en tid, hvor at de forsvar, som vi har, de ligesom bliver brændt væk. Og vi faktisk kommer ind og mærke den her smerte, vi har hver især inde i os. Det er jo det at skulle hele eller transformere, det kræver jo, at vi er villige til at ligesom virkelig mærke smerten sådan rent også kropsligt. Sådan er det gerne med Chiron, fordi det der helt dybe sår, det er noget, som ligesom mærkes kropsligt og mærkes i nervesystemet. Det er ikke så meget det er ikke rigtig en mental ting. Og Chiron, jeg ser Chiron repræsentere, han kaldes jo The Wounded Healer, altså den sårede healer. Og Chiron, han repræsenterer det sår, den smerte, eller the deepest wound, som han ikke selv kunne heale fra, men han kunne hjælpe andre med at heale, eller med at lindre. Så det Chiron ikke kunne heale i sig selv, det kunne han derved heale i andre. Så når vi kigger for eksempel i vores eget horoskop, så alle mennesker har Chiron til at stå et eller andet sted i deres horoskop. Og Chiron, han er ligesom et livsvilkår for os mennesker. Og faktisk så ser jeg Chiron repræsentere måske i virkeligheden et core wound, som er os menneskers livsvilkår. Og det er nemlig afvisning eller adskillelse. Og der kan vi sige, at det core wound er adskillelse fra helheden. Det er lige præcis der, hvor vi bliver undfanget, og hvor vi bliver inkarneret her på jorden.
Og det gør, at vi i vores inkarnation, i at få en fysisk krop, derved kan få en personlig bevidsthed og få en personlig oplevelse af faktisk at være adskilt fra helheden. Og det er jo på sin vis fantastisk, fordi så bliver en til mange, og vi kan have en utrolig fantastisk oplevelse, hvor bevidstheden virkelig bevæger sig ud i alle mulige kringelkroge. Men samtidig er der også en dyb smerte forbundet i det, fordi der er den her stærke længsel efter at ligesom komme tilbage til helheden. Og det er jo så der, hvor vi også netop kan mærke afvisningen lige pludselig, og vi kan mærke følelsen af ikke at være god nok, og vi kan mærke måske forladthed. Så alle de her core wounds, som Chiron repræsenterer i os mennesker, er faktisk nogle nuancer, altså forskellige sådan, nuancer af et core wound, som der hedder adskillelse eller føle sig afvist af helheden, altså fraspaltning fra helheden til at være et individ. Og myten med Chiron, jeg vil også lige sige, at så Chiron for mig at se repræsenterer det her ene core wound, som alle mennesker har og deler, fordi vi alle sammen er inkarneret. Men det her core wound, det kan tage nogle forskellige flavors, alt afhængig af om vi bliver født med Chiron i for eksempel vædderen, så får det ligesom en fornemmelse, en smag eller et sådan filter. Eller hvis at man bliver født med Chiron i fiskene, så får det en helt anden flavor. Så det her core wound kan ligesom sådan få 12 forskellige flavors, som svarer til 12 forskellige stjernetegn. Og fordi Chiron bevæger sig så langsomt, som han gør, han tager cirka, hans bane er sådan ikke lige, hvis man kan sige det sådan, men cirka 53 år om at gå sådan igennem zodiakken, så han er sådan forholdsvis langsom. Så det vil også sige, at det sådan er hele generationer, som der jo der deler Chiron. Så der er for eksempel en hel generation, der har Chiron i vædderen, og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Så der er ligesom 12 nuancer, som det her core wound, den her oplevelse af at være adskilt fra helheden, den ligesom kan tage og påvirke os. Men derudover, så er der også, hvis Chiron i det øjeblik, for eksempel, når vi bliver født, hvis Chiron så står sammen med enten en af de personlige planeter, og de personlige planeter, det er for eksempel Merkur og Venus og Mars, jamen så vil Chiron yderligere ligesom han vil have den her nuance af stjernetegnet, men så vil han yderligere også affekte et eller andet inde i vores psyke eller vores energistruktur. Og især hvis Chiron står sammen med månen eller solen, lyslemmerne, så er man faktisk kaldet til, at det her liv, man lever, bliver the hero's journey, som jeg også kalder det, og som man jo kender meget fra tarot-spreadet. Men så bliver man ligesom, så ligger det ret meget i kortene, at man er kaldet til at udleve virkelig arketypen af Chiron. Så hvis du ved, at enten din sol eller din måne er i konjunktion med dværgplaneten Chiron, så er Chirons myte virkelig noget, du skal hæfte dig ved. Fordi så er du måske lige præcis her på jorden for at være en brobygger. Fordi det er nemlig det Chiron, han er her for os. Det er det Chiron kan. Chiron, han kan løfte os fra 3D til faktisk 5D bevidsthed. Han er nøglen, og det er også derfor ikonet med Chiron. Chirons ikon er en nøgle. Og det er fordi, at Chirons bane, den går ind
ved Saturn og hen også til Uranus. Og der er en ret fin forbindelse, så Chiron kan rejse på sin bane. Han kan rejse helt ind i Saturns felt, men han kan også rejse helt ud til Uranus' felt. Så Chiron er linket, og derved siger vi nøglen og brobyggeren imellem det personlige. Og Saturn han repræsenterer ligesom den grænsefladen for, altså der hvor vi i vores sådan personlige bevidsthed, også sagt 3D-bevidsthed, vores grænse af, hvad vi kan nå til bevidsthedsmæssigt der, det er Saturn. Så vi ligesom ikke nå videre, med mindre at vi på en eller anden måde har fat på Chiron, og på den måde kan jumpe op til faktisk Uranus, så Chiron kan virkelig løfte os ind i Uranus' bevidsthed, som der er en højere kanal, og også hvor nervesystemet lige pludselig bliver wired på en anden måde. Og det er ved, at man faktisk får arbejdet og får løst det her core wound af adskillelse. Det er det øjeblik, hvor at man på en eller anden måde opløser den her meget personlige oplevelse af at være i en krop, og på en eller anden måde får opløst det, og det er ikke et traume, det er en smerte, fordi det er det, der ligesom gør, at man kan ascende, ikke? Eller man kan så komme op til Uranus, og så starter der en helt ny rejse derfra. Så det er ikke sådan, at okay, så er du nået derop, og så er det slut. Så er der en ny journey, der egentlig starter der. Men lad os gå videre nu til myten, og simpelthen få den foldet ud, fordi myten med Chiron er så bevægende, og så tragisk på en og samme måde. Og så er det virkelig en historie, som måske rigtig, rigtig mange mennesker kan connecte med og forbinde sig med, og måske intuitivt virkelig mærke det dybt ind i dem selv. Og især alle os, som der har selv virkelig dykket ind i de her sådan, helbredelses, altså der har søgt at få lindret noget smerte, der har søgt i de spirituelle miljøer, der har søgt i de alternative miljøer, der har søgt i forskellige retninger, simpelthen fordi vi måske netop har mærket det her dybe sår af adskillelse og længtes efter helhed, og så er det selvfølgelig taget måske nogle forskellige nuancer. Så myten med Chiron, den går på, at Chirons far, det er faktisk Saturn, og Saturn, han er en gud, og han vælger at forvandle sig til en svane, for at forføre Chirons mor, som der er en nymfe. Og Chirons mor, hun finder ud af, at Saturn, han faktisk har prøvet at, hvad kan man sige, svindle hende, eller hvad man kan sige, ved at lade som om han er en svane, men at det er han faktisk ikke. Så hun vil egentlig gerne, hun afviser ham, men han tager simpelthen og voldtager hende. Og der starter ligesom den her fortælling, fordi Chiron, han bliver så undfanget ved den her voldtægt. Og allerede der, og i undfangelsen, der er det jo faktisk, at Chiron, han også repræsenterer netop det her altså smerten og den her karma, som hans forældre har givet videre til ham. Så Chiron, han bliver faktisk, altså han er jo uskyldig, men bærer på sine forældres karma og uforløste smerte, som så han inkarnerer. Så Chiron er også på et punkt en fortælling om, hvordan vi inkarnerer igennem slægt faktisk noget karma fra, eller traume, eller hvad vi end kan sige, fra vores forældre. Og at vi ligesom må tage ansvar for det, og være, og måske at vi netop kan være den, der kan stoppe videreførselen af den karma også. Who knows?
Men da så Chiron han bliver født, og hans mor hun ser ham, så bliver hun fuldstændig forfærdet, fordi Chiron han er en kentaur. Han er halv hest og halv menneske. Og det er også ret symbolsk, fordi hesten står her for at være den her sådan rå, instinktive kraft, som moren jo netop mødte i Saturn, da han voldtog hende. Den her meget primitive, rå, instinktive kraft, og det er det, hun ser i Chiron. Og derfor kan hun kan slet ikke rumme det. Så hun afviser totalt Chiron, og han bliver forladt, så Chiron er forældreløs. Og det Chirons første sorg, det er simpelthen at blive afvist. Og derfor er Chiron også arketypen på afvisning. Og det vil sige, at i vores horoskop, der hvor Chiron står, det vil sige selvfølgelig stjernetegnet, men allermest hvilket hus står Chiron i for os, det peger på, hvor er det, vi ligesom første gang i det her inkarnerede liv oplever den her adskillelse fra helheden. Hvornår er det, vi rent faktisk får den her oplevelse af, jeg er adskilt, jeg er ikke god nok, jeg er afvist, jeg er kastet ud af Edens have, eller hvad man kan sige, eller jeg er simpelthen afvist. Noget i mig er ikke helt. Så det er der, vi første gang sådan, bliver bevidst om det her core wound. Og vi tror, at det er personligt. Altså vi tror, at det er mig, der har det her core wound. Men i virkeligheden er det et livsvilkår, som vi mennesker deler. Nogen har bare til opgave at tage lidt noget mere af det her core wound, fordi at deres rejse på jorden, deres inkarnation på jorden, er en brobygger, og igennem og ligesom forsøge at lindre det her core wound, så de er kaldet til ligesom at lindre andre. Så det er der nogen, der har den specifikke rejse på jorden, og det kommer jeg også lidt mere ind på. Så Chiron, han gør alt, hvad han kan, for at forsøge ligesom at lindre den her smerte ind i sig selv, og måske du kan genkende det i dig. Så Chiron han søger med lys og lygte, og Chiron han møder Apollon, og Apollon han tager ligesom Chiron ind og oplærer ham i alt det, som han kan. Og det er alt fra kampteknik, bueskydning, til medicin, til urter, til visdom, men også til poesi og kunst. Så Chiron er utrolig alsidig og kan virkelig mange ting. Og det ender med hen over tid, at Chiron han faktisk, jeg tror han bliver en af de bedste studerende, eller hvad man kan sige, eller elever, som måske Apollon har. Men i hvert fald Chiron ender med at blive en lærermester. Han ender med selv at blive en mentor, og faktisk virkelig blive anerkendt for det han kan. Så folk de valgfarter til ham for faktisk at få hjælp til at blive dygtige bueskytter, eller hjælp til netop at blive healet på den ene eller den anden måde, eller komme for at få noget visdom, der kan lindre deres kvaler eller deres smerte. Og det er ligesom anden fase af Chiron. Så Chiron han har ligesom fået det her sorg til at blive vendt rundt til også at blive et potentiale for andre, og en gave til andre, som han så kan bruge. Og det er den fase, vi ser. Så hvis man har meget det her Chiron-tema i sit liv, så er det, at når man har for eksempel det, vi kalder inden for astrologien, et Chiron return, det vil sige, at når transit Chiron, og transit Chiron, det er det er Chiron live op på himlen lige nu, når at den kommer tilbage til det udgangspunkt, altså der hvor den stod lige præcis da du blev født. Og det tager jo cirka den tager cirka 53 år om at vende tilbage til lige præcis dit altså til lige præcis din fødsels-Chiron, der hvor Chiron stod lige præcis da du blev født. Lad os sige, du blev født i 1982,
og havde Chiron i, lad os sige, Tyr, 27 grader, jamen så cirka 53 år, eller ikke 53, 50 år senere, så kommer Chiron præcis tilbage og møder din fødsels Chiron, eller der hvor din Chiron står i dit fødselshoroskop, på de her 27 grader Tyr. Og det kalder vi med astrologiske termer for en konjunktion, fordi de så mødes og står sammen op på himlen. Og det er meget markant for dem, som har et stærkt Chiron-tema i deres liv. Og det er typisk først der, at man faktisk virkelig mærker, at alt det, man har lavet og arbejdet med sig selv, lige pludselig begynder at blive en gave til andre, som andre bemærker og ser. Så der kommer lige pludselig noget, ja, man bliver lige pludselig synlig, og en mentor, eller en lærer, eller en healer, og det skal lige siges, at healing kan jo finde sted på mange måder. Det kan være igennem musik, kunst, billeder, kropsterapi, psykologi, alt muligt inden for det alternativ. Det kan være på så mange måder. Så går vi lidt videre i historien, fordi det der så kommer til at ske, det er, at en af Chirons egen elever, under et slag, som de kæmper imod de her kentaurer, der kommer hans egen elev faktisk til at ramme Chiron i benet med en pil, som der har gift på sig. Og den gift pilen har, det er fra Hydra, og det er sådan en gift, som ikke kan heales. Der er ikke en antidote for den her gift. Så Chiron, han får et sår, som der er uhelbredeligt. Men det der er udfordringen, det er, at Chiron, han er udødelig, fordi hans egen far, Saturn, er jo en gud, og derfor har Chiron arvet den her udødelighed. Så Chiron kan ikke dø, men han kan heller ikke hele det her sår. Og det er ekstremt smertefuldt for Chiron. Og det er så det andet sår, Chiron nu får. Og tit og ofte, så er det også sådan, at hvis, når man har det her stærke Chiron-tema i sit horoskop, så er der også på et eller andet niveau gerne noget sådan rent fysisk i kroppen, hvor man har nogle symptomer eller nogle smerter, som man ikke rigtig kan hele på nogen måde, altså som ender med ligesom at blive en måde, hvorpå man også lærer at ligesom komme til en helt anden bevidsthed, og på den måde blive frigivet fra smerten, hvis man kan sige det sådan. Men det der sker i fortællingen med Chiron, det er, at han så endnu mere intens begynder at søge efter helbredelse. Og det gør, at han virkelig bliver ekstremt dygtig med urter og inden for sådan det medicinske område, og til sådan lægekunst og lægevidenskab og alt sådan, ja, alternativ. Så han bliver virkelig, virkelig dygtig, fordi han har en kæmpe viden inden for det. Og det gør så også, at igen, der kommer rigtig mange til Chiron, som er syge, som fejler forskellige ting og har forskellige lidelser. Og fordi Chiron, han har samlet simpelthen så stærk og stor en viden inden for helbredelse, så er han i stand til virkelig at helbrede andre. Og lindre andre og læge deres smerte. Så igen træder det her i kraft, den her healer i kraft, eller den her helbredelsespraktiker, eller hvad man kan kalde det, i kraft. Så har man, så der hvor Chiron står i horoskopet hos en, det peger virkelig på, hvor er din gave, hvad for en, du har et sår, du har en del af det her core wound, men du har samtidig også her en gave til at hjælpe andre med at lindre deres smerte, og til at blive en ekspert, til at blive en, der virkelig mestrer noget. Så det er også en mestrings arketype, så man går fra at være såret til at være en healer. Og så er der det næste skridt, og det er alkymisten, som jeg ser det. Så vi har sådan en rejse, så vi starter med the wounded, altså at man er wounded, så bliver man the wounded healer, og til sidst så er det ligesom helt alkymistisk, hvor man transcenderer såret.
Og det er, at Chiron, det bliver simpelthen, det bliver for smertefuldt for ham med det her fysiske sår, han har fået, som ikke kan hele. Og til sidst så ender det med, at Chiron faktisk vælger at ofre sin egen udødelighed for at blive frigjort fra den her smerte. Og det sker ved, at Polymetios, eller hvordan man nu udtaler det navn, han er linket til en sten som straf for, at han tog ilden fra guderne og gav til menneskene. Så blev han linket til en stor sten, og fordi Polymetios selv er en gud, så kan han heller ikke dø. Og så er han dømt til, at hver dag, så skal der komme nogle ravne, tror jeg det er, og så hakke hans lever ud, og så heler hans, og det er jo smertefuldt, men samtidig så kan han ikke dø, så kroppen ligesom heler op igen, og så er det bare en gentagelse. Og Polymetios, det eneste der kan gøre, at han ligesom kan komme ud af den her endeløse loop med smerte, det er, at den anden vælger at tage hans plads. Og der Chiron, han vælger faktisk at sige, ved du hvad, jeg ønsker at tage Polymetios plads, hvis at Zeus går med til at ophæve min, hvis han går med til at ophæve min udødelighed. Og det går Zeus med til, så de bytter plads. Polymetios, han bliver fri, og Chiron bliver så linket, og han dør så. Og det er jo den ultimative arketype på en healer, som ligesom fuldstændig ofrer sig selv til fordel for en anden. Og jeg kommer hele tiden til at tænke på Christ. Altså jeg kommer hele tiden til at tænke også på arketypen Jesus, som ligesom hænger på korset og ligesom på den måde renser alle vores synder fri, eller hvad man kan sige. Men den fortælling med Jesus og den fortælling med Chiron har ligesom en kontakt til hinanden. Det er i hvert fald, hvad jeg mærker. Og Zeus, han vælger faktisk at ære Chiron, fordi den handling Chiron gør, som på sin vis er så, altså han ligesom virkelig vælger at ofre sig selv. Der vælger Zeus faktisk at ophæve ham til en stjerne på himlen. Og der er så lidt forskellige forståelser af myten her, fordi nogen mener, at Chiron, han ender med at blive den her stjernekonstellation, som vi i dag kender som Sagittarius, altså skytten. Og andre mener, at det er en anden stjernekonstellation, der hedder Kentaurus. Men ligegyldigt hvad, så er moralen, eller sådan det symbolske i det, sådan som jeg ser det, det er, at Chiron, han vælger at ligesom dø, altså ligesom vælger at dø til en bevidsthed, og give slip på det personlige, altså give slip på det personlige, på det fysiske, og i den give en slip, eller i den dø til sin adskillelse, eller til sin personlighed, så bliver han faktisk så bliver han faktisk til kosmisk bevidsthed. Og i den kosmiske bevidsthed, der har han ikke såret. Altså der er han fri af såret. Så det er ligesom den her fortælling af den her bevidsthed fra det personlige til det kosmiske. Godt. Så det var så omkring myten. Og hvorfor er Chiron så aktuel lige nu? Jamen det er fordi, at Chiron, han står i vædderen, i de sidste grader af vædderen. Jeg mener, det er 24 grader vædder. Og som sagt har han jo lige mødt Venus, og han har lige mødt Eris. Og Venus er den del af os selv, som handler om blandt andet vores selvværd, vores følelse af vores egen værdi. Det er også vores sådan kærlighedsnatur. Og så er der Eris, som kan ses med at være lidt sådan en, der jeg mener, at Eris er Mars' søster,
og handler utrolig meget om retfærdighed, og var sådan en, der tit blev sådan lidt uretfærdigt behandlet. Så det er også den del af os, der føler, at vi ikke bliver behandlet retfærdigt. Og der kan komme nogle sår fra, altså når de to, når for eksempel Venus møder Chiron, jamen så kommer det her, så vækkes det her sår ud fra en Venus måde. Så det vil sige, the core wound med at være adskilt, det bliver lige pludselig spejlet ud igennem vædderen, som der handler meget om for eksempel identitet. Det handler om vores passion og vores drive til at forfølge vores drive. Det handler om at kunne sætte grænser og stå op for os selv. Og det handler om, at vi tør at følge vores egen livsenergi. Det handler om det sådan umiddelbare og om at tage handling på ting. Og når det jo så lige præcis er Venus, som møder Chiron, jamen så er det jo, hvad er det for et sår, vi har omkring måske penge, og om at kunne brødføde os selv, og om at kunne være værdige til ligesom at følge vores egen vej og vores egen passion og tro på os selv og have en indre autoritet i os selv. Det kan være sådan nogle temaer, der for eksempel kan spille sig ud. Det kan være, at vi oplever at blive kørt over af andre. Og ikke nok med det, det er jo selvfølgelig lidt særligt i sig selv, men det der jo så også er ved det, det er, at at alle de personlige planeter, de kommer faktisk til at stå her i april i vædderens tegn. Det er jo ret markant. Og så har vi samtidig også Neptun jo, og Saturn, der også står der. Så det er ret vildt. Den her vædderarketype er så udtalt lige nu. Og vædderen er jo som arketype, er den jo pionæren. Men det er også samtidig den, som man kan kalde sådan the warrior, altså krigeren. Det er også meget med aggression og være impulsiv, men det handler også enormt meget om mod. Mod til at være den vi er. Og det handler også om identitet. Hvem er jeg egentlig? Så der er jo, altså, så du mærker måske allerede nu, at energien er sådan, den bygger sig ligesom op, den er sådan ret intens, og den bliver sådan mere intens, som vi kommer til april. Men hver og en af de her planeter, de skal ligesom alle sammen bevæge sig igennem Chiron, så Chiron står som sådan en port i de sidste grader af vædderen. Så det er en meget stærk transformation, eller en meget stærk sådan renselse, som jeg får ned, så er det en meget dyb udrensning lige nu. Og jeg ser faktisk, fordi vædderen er et ildtegn, og det er ligesom begyndelsen på zodiakken, så jeg ser også, at vi er nu i begyndelsen af at virkelig få brændt de slør væk, som kan være, hvad kan man sige, som kan forhindre os i netop at træde ud af den her personlige bevidsthed. Fordi vi bliver fastholdt i at være personlige på grund af, at vi identificerer os med det her core wound, og gør det til noget, det er mit core wound, det er det her, jeg har, og gør det til en personlig fortælling. Og det er jo der, Chiron fortæller os, at det rent faktisk ikke er et personligt sorg, men det er et livsvilkår som menneske, og også fortæller, hvordan at vi rent faktisk kan frigøre os fra det, og så træde ind i en højere bevidsthed. Og derfor så, og særligt den 17. april, hvor der er nymåne i vædderen. Og det vil sige, at nymånen, det er, at sol og måne, de står sammen. Og ikke nok med det, så står de sammen med Chiron. Det kan ikke være mere in our face. Og månen og solen er nok det, som vi mennesker sådan mest identificerer os med ind i os selv. Altså det er det, der føles absolut mest personligt for os i vores bevidsthed. Altså det er månen.
og månen er jo, det repræsenterer blandt andet sådan vores prægninger, tidlige prægninger, altså vores livsvilkår, da vi voksede op i hvilken familie, hvilken caretaker, altså primær omsorgsperson. Men det står for vores følelsesliv, og hvordan vi ønsker at blive næret. Og så er der solen, som er sådan vores, den her bevidste identitet, og hvordan vi sådan ligesom skinner, og hvad vi sådan drømmer om at folde ud i det her liv, og også egentlig vores indre autoritet, indre kerne også, hvor meget livsenergi, eller hvor meget sådan energi har vi i kroppen, at vi så har Chiron der, og i vædderen, så er det ligesom om, at de forsvarsmekanismer, vi netop har haft og brugt, for at ligesom, og det er gerne på et ubevidst plan, vi tænker ikke over længere, at vi har de her forsvarsmekanismer, der hele tiden arbejder på, at vi undgår at mærke det her core wound, og det hele tiden gør, hvad det kan, og det tager også rigtig meget energi, men vi opdager det ikke, før at den her forsvar bliver ligesom sat ud af spil, så kan det komme op til overfladen, op til bevidstheden, og måden det kommer op, det kan være et virkelig stærkt ubehag, rent fysisk i kroppen, det kan være nervesystemet, der også er super aktiveret, og vi kan måske have sådan lidt sådan en, hvordan kan det være, at jeg lige pludselig har sådan en citron inde i min krop, eller et ubehag, eller et hul i maven, eller hvordan det end kan tage sig ud, og så har vi gerne med Chiron at gøre her. Og samtidig kan det også være, at der kommer mennesker ind i vores liv lige nu, eller i vores sådan, miljø, som kommer og agerer et spejl for os, og får trykket på lige præcis den knap, som siger core wound. Vi rammer core wound. Og det er bare sådan, vi kan simpelthen ikke kigge væk. Altså vi kan ikke kigge væk. Det er bare en tid, der brænder de her broer ned, altså de her forsvarsmekanismer ned. Og vi er alt afhængige af, hvor vi hver især er på vores rejse, så vil april måned være meget forskellig. Fordi for nogen, så vil det, at man kommer tæt ind på det her core moon, fordi Chiron, alle planeterne, alle de personlige planeter kommer til at møde ham. Så ligegyldigt om du har et Chiron tema i dit horoskop eller ej, så vil din egen Chiron også blive aktiveret, fordi transit Chiron, den går virkelig i gang, og det er alle planeterne, der kommer til at møde Chiron nu her. Så vi kan ikke komme udenom at møde alle facetterne af de her nuancer for the core wound. Så nogen vil fuldstændig bare være i smertekrop og reagere med vrede og miste total hovedet. Måske der kan komme rigtig meget konflikt, fordi det simpelthen er, at det bare, ja, folk er så ramt af det. Rigtig meget konflikt og adskillelse, så det bliver ekstremt synligt for os med den her adskillelse. Andre som netop har ligesom, og det er gerne også i de her selvudviklingsmiljøer, eller de spirituelle miljøer, eller de alternative miljøer, som har brugt så lang tid af vores liv på at ligesom søge noget, der kan lindre os, og komme indad i os selv, og komme ind til, hvad er det her core wound egentlig for noget, og ligesom komme ind til helheden. Jamen, vi har muligheden her, som jeg mærker det, for at lade det gå stærkere med faktisk at få brændt de forsvarsmekanismer, vi har væk, så vi kan komme ind og mærke det her virkelig core wound, og lade os ligesom overgive os til at mærke den hellige ild, til at ligesom blive brændt, altså hvor du kan mærke, hold kæft, hvor er det bare ubehageligt det her, jeg kan næsten ikke være i min egen krop, men hvor du egentlig godt ved, det den her hellige ild, den renser mig lige nu. Jeg bliver renset, lad mig brænde op, og hvis du møder på et nuværende tidspunkt en menneske, der fuldstændig trigger dig, så sig 1000 tak, fordi så kan det være, at det menneske er kommet netop for at speede det her op, så du rent faktisk langt om længe kan bevæge dig faktisk op til 5D. Altså sådan, så det er virkelig, at det core wound, der har siddet, det bliver brændt væk
eller det bliver ikke brændt væk, men du bliver brændt ned til det, mærker det, og i at mærke det, i fuldstændig at være i det der, i den der adskillelse, eller the core wound, så er det der, den der alkymistiske proces, den så sker, som jeg mærker og ser det. Og derfra, så kan man blive en brobygger, for at støtte og for at hjælpe overgangsperioden her. Og det er jo aldrig let, og det er jo svært, når vi kommer herned og mærker det her core wound. Og det er på ingen måde behageligt eller rart, men det er nødvendigt, hvis man kan sige det sådan. Og det er der, jeg mærker, at vi faktisk er lige nu. Så alt afhængig af, hvor du er på din rejse, så vil april repræsentere noget meget, meget forskelligt. Men jeg ser det virkelig, virkelig, virkelig som en mulighed for at få brændt lige præcis de her forsvar væk. Og så vi har mulighed for at komme ned til det her core wound og mærke det, og ligesom dø til det, hvis man kan sige det sådan, og lade en ny form for bevidsthed blomstre frem. Det var lidt om, det var om myten Chiron, om Chiron i fødselshoroskop, og også om Chiron lige nu, og hvad der sker. Og jeg håber, du kunne lide videoen, og ellers tusind tak for at lytte med. Du er altid velkommen til at stille mig spørgsmål. Jeg har en Facebook-side, Nene Sia eller Astroheart på Instagram. Skriv, hvis at der er noget, du gerne vil have uddybet eller er nysgerrig omkring. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du har lyttet med her. Det har været en fornøjelse for mig at dele den her viden, og jeg håber, at den lander et sted, hvor at tingene måske kan ses i et lidt andet lys. Sådan har det i hvert fald været for mig. Det har været en aha-oplevelse. Og jeg har lige pludselig virkelig, virkelig set, hvilken gave det er, og netop for de her forsvar til at blive brændt ned.